høre det. Kan du mærke det? Fint. One last time. Nej, hvad er det? Hamilton. Jo, det er den der. Ja. Kan vi få den clearet? Nå, sidste dag, var. Ja, sidste dag. Nå, I skal lige have noget micro... Ja. Har I, er det sådan mere press tour, eller er det Jeg ved det faktisk ikke. Altså, det kunne være lidt fedt. Men ja. Altså, jeg ved ikke engang, om man sælger kortfilm egentlig overhovedet. Gør man det? Eller nu gør vi, men... Ja. Hej. Er I friske? Ja. Ja, i hvert fald. Har du hørt det før? Nej, Frederik under dynen. Ja, det tror jeg. Jeg har hørt alle hans episoder. Under dynen. Men hvor mange lyttere, så... Nå, det er sgu dejligt. Ja. Er der egentlig nogen af jer, der har hørt på Kalle? Nej. Nej, heller ikke. Okay. Jamen. Altså, er det ikke? Er det her? Ej. Ja. Yes. Og så lidt mere ned. Klip. Hvilken en er det så? Der er 2 grønne. Det er med. Det er så her magien sker. Vi skal sidde lige herovre. Altså under dynen. Ja, det var jo sådan jeg startede, og det er så egentlig bare blevet min lille ting nu. Så hopper jeg lige ind. Det er dejligt varmt. Man kan da kun drømme om, at det ikke er første gang, man skal under dynen med dig. Hvad med dem her? Ja. Skal du have dem her? Okay. Nu sidder den her. Skal bare lige have stillhed indtil jeg starter. Vi er helt stille. Ja, vi er til stille nu. Ja. Sipidip. Tak. Men du Tak. Vi kan seriøst hjælpe med alt. Ja, Seriøst. hold kæft, venner. Vi starter lige med en jingle her, ja. Jeg glæder mig til at høre den live. Den er meget lang. Velkommen til Under Dynen med Frederik. Et podcast-univers, hvor vi inviterer kunstnere ind og deres nye projekter med ind under dynen, hvis I forstår, hvad jeg mener. Det gør vi. Når vi laver introen her, så har de brug for, at der bliver stille, ellers så skal jeg sidde og redigere hele lortet efter. Vi er så stille. Ja. Ja. Jeg håber, I nød sidste uges episode, hvor vi havde Jonas Risvi inde, der har teaset sin nye serie med Mads Mikkelsen og Magnus Milangens døtre. Her fandt vi så også ud af, at de var venner i virkeligheden. Serien handler om deres kamp for og imod deres kendte fædre, og den får premiere her midt december. Og jeg skal da være den første til at indrømme, at jeg glæder mig som en i helvede til at hoppe ned i den. Ugens episode er sponsoreret og betalt af Mortens Madrasser. Madrasser, der får mig nyt i morgen, mens du sover. Og nu til dagens episode, hvor jeg skal byde velkommen til Julius, Mina, Line og Tobias Bisø. Vi kalder ham bare Bisø. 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 Yes. I er jo holdet bag, og nu skal jeg huske, om jeg kan det her rigtigt, et studie i kærlighedsfortællinger, relationer fortalt i brudstykker, En fortælling i brudstykker, fortællinger i 9 akter. Ja, næsten. Okay. I hvert fald, det er noget af en titel, ikke? Ja, det må man sige. Ja, totalt. Og Julius, Mina og Line, I er jo skuespillere i den her. Ja, det er vi. Ja. Og Tobias Bisø, du er jo... fotograf. Og du kan lige bare kalde mig Bisø. Det er så fint. Nå, ja, selvfølgelig. Ja. Bisø. Ja. Jeg skal lige forstå rigtigt her. Skaberne af filmen, Kalle, kunne ikke være med i dag, vel? Yes. Det er præcis. Men faktisk så er vi også en slags medskaber. Det tror jeg så ikke, Kalle, han vil sige. Nej, og der er vi simpelthen så mega heldige, at Kalle ikke er her, så vi kan faktisk sige lige, hvad vi vil. Hvor er Kalle? Har du ikke læst brev? Så var så meget. I har i hvert fald været med til at skabe filmen her. Yes. Yes. Ja. Med blod, sved og tårer. Så. Ligesom i filmen. Hvad? Altså, i virkeligheden så mangler vi bare Karl, så er der fuld plade.
Klar. Ja, jeg tror, en lille note. Det er selvfølgelig første gang, jeg er til sådan noget her. Når vi laver podcast, så skal vi passe på med ikke at sige folk, der er ude for rummet. Det bliver lidt for internt. Altså, I taber i hvert fald mig lige nu. Okay? Ja. Så jeg skal gøre noget andet. Yes. Mina, du har jo altid drømt om at være skuespiller, så vidt jeg ved. Ja, det er rigtigt. Lige siden, at jeg gik på Rødkilde. Gode rødkillinger! Jeg var en sand rødkilling, if you know what I mean. Altså, jeg var fuldkommen crazy. Nå. Men det var der, hvor at jeg fandt lysten og glæden ved teateret, og jeg besluttede mig for, at jeg skulle være skuespiller. Det var sådan der, jeg skulle gøre karriere. Jeg skulle være modig og finde roen. Faktisk så var der en nær ven, der sagde til mig, at det gælder faktisk ikke om at være sådan, du ved, målorienteret. Det er meget mere rejsen derhen. Ja, altså der var ikke så meget ro på sæt med Kalle. Nej, det kan man ikke ligefrem sige. Ja, det er sjovt, for jeg har hørt, at dig og Kalle, I bor sammen. Og det gør jeg også under processen. Ja. Hvordan har det været? Altså helt generelt, så har Kalle lidt et problem med det, man kalder personal space. Så har han brugt meget af mit værelse i det, han kalder sin proces. Men altså, så laver han en skidegod chili sin kan, og så det er fint. Mm. Ja. Jeg skal bare lige forstå her. Dig og Kalle, Ja. når I bor sammen, er det som par eller som... Nej. Vi er roomies. I er roomies? Ja, Okay. vi er bare roomies. Okay. Julius. Ja. Jeg har hørt, du er sprunget ud som homoseksuel mand. Ja, du har hørt helt korrekt, Frederik. Det skete dog for cirka 10 år siden nu. Jeg tror du tænker på min kæreste, Karl. Altså Karl, ham vi også nævnt før. Ja. Min ekskæreste, som Julius ligesom sådan hjalp ud af skabet. Ja. Lidt og venligt. Hvor har du egentlig de her spørgsmål fra? Altså, hvor fanden ved? Ja, det er Camilla, der har givet mig dem. Nå. Hvem er Camilla? Camilla var hende, der solgte os til Centro. Så er I blevet solgt? Ja. Det er vi i hvert fald. Centropa, det er da også et stort selskab, hva'? Det kan filmen sikkert også bære. Altså, nu skulle du være helt ærlig. Har du set filmen? Nej, jeg har ikke personligt selv set, men det er sådan, det foregår det her. Det er, at min assistent ligesom har set den, og hun har givet mig masser af ros for den. Hun siger, at det har været det er en film, den har jo meget sådan kreativ udfordrende, ikke? Du har tydeligvis ikke set filmen. Nej, det er okay at sige, den er lort. Han har jo ikke set den. Du har ikke set den. Hvis jeg nu siger, at jeg ikke har set den, kan I så ikke prøve at invitere mig ind med det her memorabilia, I har taget med? Jo. Ej, det havde jeg på højskolen, og det klødte så meget. Ja. Virkelig ubehageligt. Det er Og godt. det var sådan det med cremen. tak. Det er ikke en sygdom, det er de der mindeting, vi skal have med. Nå! Ja, mindeting. Okay, ja. Yes. Jeg starter. Pas lige på. Jeg hopper ud her. Jeg kommer her. Pas lige på. Hvor er I tætte, var. Så, tak for det. Vi gør det skide godt. Tak. Sved Jonas Risvig også så meget, når han sad her? Tada! Ja, jeg har taget badebassinet med. Et blåt badebassin, kan jeg se. Fordi det her badebassin har fulgt os i tykt og tyndt. Det har fulgt os i tykt og tyndt. Har du den der video? Ja, skal du se? Så, til lytterne derude, så får jeg en video her, hvor der er... Ja, det er så på, Ja. på Rådhuspladsen. Okay, det er på Rådhuspladsen. Det er Mina, der står i Storkespringvandet med haveslangen ned i det her lille blå bassin, som nu er i vores seng. Ja. Yes. Skulle I bade i det? Jamen, altså, det var fordi Kalle, han mente, at der var noget sådan særligt vådt over 70'erne. Jeg henter lige noget. Ja, selvfølgelig. Der er også en video her, hvor at jeg så står og tømmer alt vandet igen herude på Rådhuspladsen. Jakob, kan jeg ikke lige få en hånd her? Men det var jo også fordi det der med, at vi stod og ventede på Rådhuspladsen, og så var det lidt sådan en miskommunikation mellem os og Kalle, og så skulle vi lige pludselig være på Reffen i stedet. Det er sjovt, jeg ville Så det virkelig er gerne også- have Kalle var her i dag. Det kunne være ret spændende at have ham. Ja, det kunne det faktisk. Kan du huske det der med, at Julius han sagde sådan, at vi havde haft sådan blod og sved og tårer med i filmen? Ja. Det tror jeg sådan er lidt det, Nina prøver at sige med det her. Ja. Vi er i det her badebassin. Ja.
Så til lytterne derude, Har du taget den der med? Og på, simpelthen. Julius, vil du ikke fortælle os, hvad du har taget på i dag? Ja. Jeg har taget det blå bodysuit med, som i filmen symboliserer sorgen og smerten. Så Du skulle have sagt, du tog det med. Altså, så kunne jeg også have taget mit på. ja, Så kunne jeg matchet. Ja, jeg har faktisk også et gult lidt. det skulle jeg så have gjort. Ej, den får I eddermame ikke mig til at tage på igen. Jeg synes personligt, jeg ser ret godt ud i mit blå bodysuit. Altså jeg vil sige, jeg bliver jo væsentligt nysgerrig lige nu. Jeg får nødt til at spørge dig, Julius, hvad får det her dig til at føle at have den her blå farve på, så tæt på kroppen? For mig er den her lidt et symbol på at komme sådan helt ind i Kalles sind. Eller under huden, hvis man må. Hvis jeg var blå, så ville jeg nok også skrive sådan det samme, som Kalle har skrevet. Det kan jeg ligesom mærke, at efter den her proces, der kan jeg meget bedre forstå Kalle. Og der er meget at forstå. Forstår du? Tusind tak. Jamen, det var så lidt. Vil du ikke lukke døren og sætte dig ned igen? Selvfølgelig vil jeg det. Så kan vi også dig, Line. Hvad har du taget med i dag for os? Jamen, skal jeg suge lige ved? Tak. Jeg har taget aprikoser, eller tørrede aprikoser med. Det siger lidt sig selv. Ja. Nej, det gør det ikke helt. Jo, altså aprikoser var bare en ret stor del af min proces. Jeg kan bare rigtig godt lide aprikoser, okay? Bisø, vi går over til dig. Hvad har du taget med i dag? Jeg har taget den her sandsæk med, som jeg egentlig gav til Line i starten af processen. Meget tidligt i processen, der fik jeg den her sandsæk af Bisø, som jeg brugte til at komme ud med noget vrede, noget ret berettiget vrede, vil jeg så også lige sige. Og så på et tidspunkt i min proces, så gav jeg sådan så videre tilbage til Bisø. Ja, altså, jeg har jo et par stykker af dem her derhjemme, som jeg ligesom bruger til at koble af med. Lidt ligesom Line, jeg prøvede at lære hende. Jeg har min dag. Skal vi sige det sådan? Du ved, når man bare har haft en lang dag, hvor man bliver kaldt frem og tilbage. Kalle mig dit, Tobias mig dat, Bisø her. Ja, og så skal vi først fra rådhuspladsen hen til retten, tilbage til lejlighed. Der er intet professionelt over det her, Kalle. Det siger jeg bare. Jeg skulle være blevet på bademotellet. Jeg mener, jeg skulle være blevet... Ja. Tak. Så tror jeg bare, at vi siger tak for at dele. Sandsække, badebassiner, blå bodysuits, og ja, selvfølgelig dine aprikoser. Er der noget, I vil sige her til sidst? Nej, jeg tror, det var det. Lad være med at lave film med dine venner. Og lad være med at lave film med din ekskærestes nye kæreste. Heller. Skal man heller ikke gøre. Altså senere hen, synes du, det bliver meget sjovt. Så hvorfor kommer der alt det her? Giv mig den lige. Du er færdig. Nej, hvis du må få, så må jeg have fandme også. Okay, det er fint, du siger det. Men jeg vil så sige, hvis du kan undgå det, så skal du for alt i verden gøre det. Ikke lave film, lave teater, gå røde killinger-type. Woohoo! Jeg skulle være blevet på bademotellet. Tak. Endnu en gang tak til Mortens Madrasser. Med min rabatkode SOV med Frederik 20 kan I få 20% rabat på jeres næste køb af madrasser, puder, dyner af økologisk bomuld. Er de glade fjer? Ja, nej, ikke den her. Får vi også 20%, Frederik? Tak fordi I lyttede til Under Dynen med Frederik. Og endnu en gang kan I få 20% med rabatkoden SOV med Frederik 20 på mortensmadrasser.dk. Frederik, undskyld, du svarede ikke før på de 20% der. Kan jeg lige hurtigt? Yes, jeg tror, vi har alt, vi skal have nu. Okay. Tusind tak. Tak fordi I kom. Lækkert. Godt. Lidt noget Line. Lidt noget med fødderne. Det er godt, Mina. Det stråler. Det er lækkert. Gode intentioner. Line, jeg har brug for nogle lidt bedre intentioner for dig. Julius, det er spot on. Nej, jeg synes faktisk, det er dårlig stil, Kalle. Har du haft andre til casting? Det lover jeg dig. Kun dig. Kalle, hold kæft. Har du haft andre til casting? Camilla. Camilla? Hun er en kvinde? Ja, det sagde hun også. Og jeg sagde dengang, og jeg står ved det den dag i dag, jeg ser ikke køn.